Hej venner. I nat havde jeg en utrolig drøm. Det var som et stort eventyr, men i drømmenes verden. Mens jeg sov i min hytte, ændrede alting sig pludselig. Jeg var ikke længere i Arktis. Jeg svævede på en sky i himlen, omgivet af stjerner og bløde skyer som vat. Jeg kiggede ned og så en helt anden verden. Der var bjerge fra en anden verden, fyldt med lys. Og selvom det var nat, kunne man stadig se solnedgangen. Og så hørte jeg et imponerende brøl. Jeg kiggede op, og der var den. En drage. Ikke særlig stor, men virkelig venlig og legesyg. Den fløj ned til mig og talte. Er du Rolo? Legetøjsmageren og eventyreren. Jeg har ventet på dig. Ventet på mig? Hvor er vi? Dette er drømmenes rige, hvor kun de sande opdagelsesrejsende kan komme. Den så mig med sine enorme øjne og sagde venligt. Vil du flyve? Spurgte den. Selvfølgelig. Jeg hoppede op på dens ryg og holdt godt fast. Og så dragen bredte sine enorme vinger og lettede. Vi fløj over bjerge, skyer og svævende byer. Vinden var varm og blid, og jeg kunne se hele verden fra himlen. Det her er utroligt, råbte jeg, mens jeg grinede af begejstring. Verden er større, end du forestiller dig, Rolo. Stop aldrig med at udforske. Men lige da jeg skulle stille et spørgsmål mere, blev jeg omsluttet af et stærkt lys. Jeg følte, at jeg faldt blidt. Og da jeg åbnede øjnene, var jeg tilbage i min hytte i Arktis. Sikke en drøm. Men én ting er jeg sikker på. En dag vil jeg rejse lige så højt som den drage. Hvad siger I, venner? Kunne I tænke jer at flyve med en drage i jeres drømme? Men nu må jeg videre med at udforske Arktis og finde flere krystaller. Min mission går godt. Lad os se, hvilke overraskelser der venter mig. Jeg tror, jeg vil følge denne vej. Jeg spekulerer på, hvilket utroligt dyr jeg vil møde. Hører I det? Det er en smuk lyd. Det lyder, som om det kommer fra vandet. Wow, det er en beluga-hval! Den er fantastisk. Beluga-hvalen er et af de mest specielle dyr i Arktis. Beluga-hvaler er kendt som havets kanariefugl, fordi de laver mange forskellige lyde, som klik, fløjten og sange. De er helt hvide, hvilket hjælper dem med at kamuflere sig i isen og undgå rovdyr. Når de bliver født, er de ikke hvide. Babybelugaer er grå eller brune, og deres hud bliver hvid med tiden. I modsætning til andre hvaler kan belugaer bevæge deres hoveder fra side til side, hvilket gør dem meget udtryksfulde og nysgerrige. De er også meget legesyge og sociale. De elsker at svømme i grupper og kommunikere hele tiden. De kan holde vejret i op til 20 minutter under vandet og har et tykt lag fedt, der holder dem varme i disse iskolde farvande. Hvad er det? Det ligner en krystalsten. Endnu en krystal. Nu mangler jeg kun 5 for at aktivere portalen. Tak, ven. Du er fantastisk. Hver dag kommer jeg tættere på at fuldføre min mission. Jeg spekulerer på, hvilket dyr vil hjælpe mig med at finde den næste krystal. Vi ses.